Hej, jeg er Peter. Det er min bil, Mercedes 119 Vito 4-strukken med alt, hvad der kan bimle og bamle. Mit værksted. Og det her, det er for at gøre det nemt for mig. Når jeg lige snart kommer ud i bilen, så har jeg min, værktøjskasse, som jeg kan tage med en arm. Mit forklæde, så er vi egentlig kørende. Husbuk. Og herinde, der har jeg min såler, mit søm, mit svejseværk og alt det, som jeg skal bruge til, hvis jeg skal lave noget specielt. Som jeg ikke bruger ret tit, det ligger herinde sammen med min værktøjskasse. Og herfra, der kan jeg have to mænd med. Min lærling er på skolen, så den er tom. Så det her, det er mit værksted. Og det er rækket til, så jeg kan stå her og arbejde, eller lærlingen kan stå her og arbejde. Og det passer med. Når jeg møder frem, så siger jeg goddag, og så laver lærlingen det her. Hun gør bilen klar, pakker ud. Armbolten. Ingen kræfter. Den vejer 46 kilo. Så har jeg min sliver. Kommer ud her. Og der kan vi stå og slive. Skubbe den ind, så den ikke er i vejen. Og så har jeg min æse. Den står på en swing-out. Den skal lige løsnes. Tager ingen tid. Ikke noget energi. Og så er det hele i højde. Og så kan man regulere det. Man kan skubbe det frem og tilbage, så man kan være her. Og så kan vi ikke bruge æsen i ugen. Vi har noget på den. Så det foregår herinde. Næste skydedør. Der har vi næste arbejdsstation. Vi tænder gassen lidt væk fra æsen af. Og så har vi skolager heroppe. Altså specielle sko, slidesko, specielle ridesko. Og så har jeg alle mine dag-til-dag sko, der vi bruger. De ligger i et slide-out system. Og det er nemt. Og det er ikke tungt her. Vi ved alle smedene, hvor mange kilo vi har af hestesko i vores biler. Det her er noget, man kan gøre med én hånd. Og det hele det ligger lige til at gå ned i.